Okay, hej. Så jeg laver en lille video, for jeg vil vise jer, hvordan man opsætter tegningshold og nogle forskellige funktioner til 2D-tegning, så man kan, og bagefter man kan gemme det, for formålet til at gemme det som en template, fordi det er noget som, hvis I gemmer det ikke som en template, så hver gang I starter en ny 2D-tegning, I skal starte forfra med det der opsætning. Og det tager lang tid, og man kan ikke gøre det ens. Det er næsten umuligt at gøre det ens. Så I skal bare bruge lidt tid til at lave en opsætning, hvor de er tilfredsstillet, og bare arbejde på det. Så vi går i gang. Nu jeg åbner, by default når jeg åbner på min computer, jeg putter det til, I kan se hvor lige under musen, der er skrevet novice. Hvis jeg trykker på det, så vi kommer direkte til det der opsætning, som I har by default når I åbner jeres computer. Det er at det der tre template der er, det er det basiske template der kommer med computer, med SolidWorks. Problemet nu, fordi jeg har lavet nogle opsætning, når jeg klikker på drawing her, jeg vil komme direkte til min template, som jeg opsætter det. Og jeg er ikke særlig interesseret i det, fordi jeg skal vise jer, hvordan gør det man fra bunden af. Ikke? Så jeg vil gerne en total urørt template. Så derfor, jeg klikker på Advanced, og jeg selekter den der urørt template, den, som svarer til den oprindelige. Så jeg browser, og jeg finder en sheet format her, som interesserer mig. Okay? Så jeg tager den der her, og jeg skal være opmærksom på her, at når jeg tager den der, der er det der, hvis I kigger i preview, I kan se de der stiplerlinjer hele vejen rundt om den der sheet paper. Og det er vigtigt, at I har det der mark, fordi det der mærke, fordi det er der, hvor man bruger det til at følge den der dokument, når det er færdigt. Så hvis jeg ikke det der, I får problem, når I skal følge det, fordi der er en ISO-standard til at følge det der dokumentation. Så I kan ikke bare rulle det og proppe ind i en skabe. Så det går ikke det der. Så I skal være lidt opmærksom på det. Men det er ikke så svært, I skal bare finde den der, så I går og kigge på video, ligesom jeg viser her. Okay, så hvis vi er tilfreds med det. Og her vi trykker på den der lille, jeg trykker på den der lille kryds rødt, fordi by default, når man starter en drawing, den vil altid sørge for at få en party. Så hvis I begynder at klikke på selv ind i papir, den computer vil brokke sig. Det kommer en besked, som siger, okay, og det kan ikke lade sig gøre, bla bla bla. Så I skal bare, enten I trykker på kryds, eller I vælger escape funktion, så escape på tastaturet, så nu efter kan I arbejde på den der spreadsheet. Så jeg zoomer lidt på den der tegningshold og går til edit sheet format. Så når jeg fjerner de ting, som jeg ikke lyst til at få. Så det der, jeg flytter det bare, jeg skal genbruge det. Det der, jeg delete. Så jeg træner nogle ting. Så det der, det er virkelig op til jer. I skal ikke bare gøre det, som jeg gør. I kan eksperimentere og så videre. Så når jeg er til det, ikke? Til den der opgave til i morgen, måske kan I gøre det lidt hurtigere. Ikke? Så den der, jeg flytter det til højre et lille smule. Alt det der, det er noget, som I kan kalde det igen. Så I åbner jeres template igen, og I gør det samme procedure, hvor I skal ikke inserte en part her, så det er bare escape, og I editerer den der tangenshold. Og så I kan justere alle de der små detaljer. Og så selvfølgelig, hvis jeg gemmer det en første gang som template, så hver gang I laver en ændring af den der tegning, så I skal gemme igen det som template. Og I vil se, når man gemmer det som template, så der popper et lille navn af den template, som vi har angivet, men efter den der, det er bare første gang, efter når man åbner det igen, den forsvinder. Så nu jeg har ikke lyst til at skrive tekst direkte, så jeg laver, her er det min egen template. Så jeg siger edit sheet format, og jeg kopierer de ting, som jeg vil gerne paste i min, så det er en copy-paste i den anden dokument, okay?
Så jeg tager den der også. Den der, det er en lille ting, som er smart, som jeg vil vise jer. Det er en projektion, men det er ikke bare fordi det er en projektion, det er smart. Det er en funktion, som er meget interessant at bruge senere, men jeg vil gøre det på en anden video, når jeg er lidt til med det. Så nu jeg putter det der tekst. Så ja. Voilà. Så jeg vælger den der finish, c'est Ctrl-Shift. Når jeg laver Ctrl-Shift og trækker det, så det laver en kopi. Så jeg kan dobbeltklikke på den der og skrive måske en tekst som projektion for eksempel. Og det er det samme med finish, så jeg dobbeltklikker og jeg vil skrive efterbehandling. Så I skal ikke glemme, hvis I begynder at skifte til dansk, så al tekst skal være på dansk i jeres arbejde. Okay, så jeg vil putte nogle ekstra lille ting her. Field property, summary information. Så her, jeg skriver min initial, så det er NN. Første stav er mit navn. Og så I kan vælge efter drone date, som vi prøver at finde det. Den her. Ja. Og så her jeg skriver redigere, fordi selvfølgelig vi kommer til at gemme det som template, den der sheet, så det vil være dumt bare at putte ind data. Og alligevel når jeg skriver redigere, så jeg kan sige, at jeg er nødt til at gøre noget her. Jeg er nødt til at skifte dato, så jeg er nødt til at gå i den der menu og skifte det. Når jeg vil vise jer noget nyt, så her jeg kan sige, når vi kommer igen, vi editerer igen den der sheet paper, tangentserver, så der er det der $PRP sheet. Det vil sige, det der $PRP sheet, alle de der navn, som der er på material, weight og finish, og der er sikkert nogle andre, de er linket til selv parten. Det vil sige selv 3D-parten. De har ikke noget at gøre med den der 2D-tegning. Så uanset hvad jeg skriver i min, ligesom jeg har gjort for at skrive mit navn og redigere, hvis jeg begynder at skrive description, for eksempel, og vælge description, og skrive den der, og give et titel, et navn til den der part, til den der tegning, den vil ikke poppe op her. Aldrig, okay? I kan glemme det. I skal gøre det direkte på 3D-part. På den samme måde, som vi gør her på den der 2D-tegning, med navn og drawing date og check date og check navn og så videre. Så det er lidt mærkeligt, men på SolidWorks jeg laver det på den måde, så vi skal leve med det. Men ja, det er ikke noget at gøre, ikke? Så I kan se her, det er $PRP, og $PRP, det betyder, at det hører til 2D-tegning. Så det vil sige til den dokument, vi har opnået nu, ikke? Så I skal prøve ikke, hvis I har et problem, når I begynder at skrive navn og dato og i andre år, fordi det popper ikke op i jeres tangentserver, I skal bare skifte, prøve frem og tilbage, og på et tidspunkt, det kommer til at poppe op, okay? Men jeg ved, at det er lidt forvirrende, når I begynder at se det der. Men måske kan vi gå videre, ikke? Så edit sheet, vi kommer ud af den der. Så nu skal vi gemme det. Så vi siger save as. Og så by default, når jeg vælger den der drawing template der, WDOT, så den bruger direkte automatisk til det stil, hvor den skal gemmes. Og hvis I kigger på det der, drawing, den der skriver drawing, det er den oprindelige template, der kommer med SolidWorks, og de to andre, det er min template, som jeg lavede før. Men nu jeg gemmer den der template, som vi har, jeg vil bare skrive video example, for eksempel. Fordi det der, jeg skal ikke bruge til noget som helst, så det bliver delete. Men sådan I kan spotte det, efter når vi tjekker, hvis de er rigtig gemt på det rigtige plads, okay?
Og så save sheet format. Så save sheet format, det er også en meget nyttig ting, som gør, at man kan gemme det enten i den der, hvor den bruger nu automatisk, okay, det vil sige på jeres computer, men I kan også gemme det på en USB-nøgle, og det er smart, fordi hvis I arbejder derhjemme, og efter I skal arbejde på DTU, eller på et firma, hvor de har den der template, så I kan gå rundt med det, okay, og så når I laver en 2D-tegning på DTU, så I skal bare kalde den der sheet format fra jeres USB-key, klik nøgle, og så I får det rigtige template. Okay? Så det er virkelig smart. I kan også gøre det til, ja faktisk, jeg tror ikke, man kan kun gøre det til 2D-tegning, men jeg skal nok tjekke senere. Så vi skriver igen, og så her det er smart at skrive A3-landskab, okay? Jeg gør det til det der template, fordi vi bruger ofte A3, men det er smart. Så her I kan se, at nu, ja, det der video eksempel, så jeg starter en ny dokument, jeg logger den der, som vi havde før. Jeg starter en ny dokument, og vi kan se her, at vi har alle de andre, som vi havde før, plus video eksempel, som er den der, som vi har lige gjort. Så smart, nu, hvis jeg klikker på den der, ja, måske skal jeg åbne den, okay, jeg select, så, vi har vores opsætning. Og så vi kan bygge videre. Vi kan bygge videre på det. Det er det, der er smart i det der. Så jeg vil vise jer også, at nu sheet format, så vi bruger. Vi går til browse. Og så her, hvis vi går ned, op, vi har vores landskabsvideo. Og den der, den kan gå på en USB-nøgle uden problem. Og det er virkelig smart. Så jeg putter det står den der. Og nu skal vi bare gå videre med at putte nogle ekstra optioner. Fordi faktisk vi kan bygge videre på den der template. Men selvfølgelig, hver gang vi putter noget nyt, så vi skal gemme det, som jeg har sagt før, vi skal gemme det igen overskrive den der template vi har. Også selvfølgelig den der sheet format på USB-nøgler eller på computer. Den der sheet format, den er ikke en krav at have, når man skal arbejde, man arbejder kun på sin computer. Men template selvfølgelig, den er. Så her på det der filter, I kan se, at de får forskellige, den vil se ud forskellige, den der samfærende, når I skal bruge det. Og lige ovenpå der er den der, for der er min mus, og der er horisontal tekst, og lige ovenpå der er noget, som jeg skriver layers unknown. Den der, det er det samme, som vi har, når vi putter en målsætning direkte uden en callout. Så det er ikke en målsætning, som er i forvejen på en sketches på det der 3D-tegning. Det er bare en målsætning, som vi putter direkte manuelt på tegning. De popper op som, ja, de er grå lidt. Det er lidt grå, og det er grimt, og vi vil meget gerne have det som format. Så vi går til det der menu, som jeg kan ikke vise nu, men når vi målsætter, og vi skifter det til format. Men det vil være smart at faktisk at gøre det også til den der tegning template. Men desværre, jeg tror der er en fejl med Solid på den der version i øjeblikket, så når man gør det alligevel, den accepterer den ikke. Hvis man kalder den der template igen, den vil, hvis vi gør det manuelt målsætning, så den vil bare blive grå. Så det er lidt irriterende. Men jeg bare gå videre med det der. Så den der, det er noget, som jeg kan godt lide den der, så jeg bruger den der. Så diameter, det samme vi kan gøre. Det der, det er en måde at skrive, der gør, at det er lidt nemmere, når der er mange målsætninger, der kommer, man kan, så her vi kan skifte direkte det der decimale, men vi kan bedre gøre det direkte på dimension, så den tager al dimension, som vi bliver med 2 decimaler. Så I kan se her, de bliver alle sammen skiftet med 2 decimaler. Okay? Så det er bare for at gå lidt hurtigere med det. Så vi siger OK til det. Så selvfølgelig man kan lege rundt og få andre pilerne og linjer, godstykkelse og så videre. Men det var det på den der video, så vi ses.